Når du ser en ny patient, så gør blikket himmelvendt. Ryk med røven med talent, det giver bedre blod på send. Jeg tror, jeg tager hjem til mig selv og sover. All right. Tag på mig. Vi skal have kaldt. Vi turer. Vi får alle sammen det, vi skal have. Det har jeg da fundet ud af. Flamberede hjerter. En varm og vittig kærlighedskomedie. Jeg svarede på en kontaktannonce. Så tog jeg hjem. Faktisk brød jeg mig slet ikke om katolikker. Nå. Nej. Nej. Nu skal vi to være rigtig sammen. Ikke? Jeg troede også, det var så hot. Det troede jeg også. I en uge. Flamberede hjerter med Kirsten Lehfeldt i hovedrollen. Du skal... Tor være svag. Hvem er du egentlig? Nej! Jeg vil sgu nødig behandles af dig. Javel. Men så må vi jo håbe, det ikke bliver nødvendigt. Der er røvhuller, Christian Flipper! Okay! Okay. Hvad fanden sker? Her er sådan noget, en chille, lille lejlig klublejlighed nærmest, ikke? Spaghetti. Ja, og flamberede hjerter. Og hvad havde du at miste andet end en kusse køleskab og kappe? Ja, du var da også rigeligt for mig. Og nu går jeg! Du gør du ej. Flamberede hjerter. En ny ret i de danske biografer. Rasinga. Rasinga, det er Rasinga. Det er noget med hende bydrengen hos en fiskehænder, der er cykelrytter. Ja, jeg skal ikke sige mere, du. Hvad satan, hvor har du været? Vent og kæft! Flamberede hjerter. En gave til det danske biografpublikum. Og den skal ikke byttes.